Hey dag, ja. Oh my god, hey dag, hvad fuck snakker jeg om? Undskyld. Undskyld. Hallo alle sammen. I dag vil jeg vise jer lidt om Pivot. Stikanimator. Det er en stikanimator, hvor der kan lave animationer. Og en dansk animator har faktisk aldrig set så meget til. Og derfor vil jeg lige bringe det på banen. Jeg er faktisk slet ikke så dårlig til det for til så mange andre jeg har set, hvor at de bare bliver teleportet over til den anden ende af banen og så videre. Og det er altså bare ikke særlig sejt. Så jeg kan se, at jeg er mere smooth end de fleste. Og det kan du sagtens også blive, og det her det er faktisk en ekstrem elendig en her. Men det var hvor at jeg prøvede på et andet projekt, hvor at, ja, og igen, det er faktisk bare en lag i en. Fast attack, den er faktisk heller ikke så god, men jeg hyggede mig nu meget godt med den. Han faldt, og jeg ved ikke hvad, han var skide drunk, mand. Okay, godt. Først af alt vil jeg lige vise jer, hvordan man downloader Stix. Og Stix, det er, ja, det giver lidt mening, ikke? Stix er stikmennesker, for eksempel. Hvor du bare kan klikke på denne lille shortclap file og load figure type. Og nu kommer den igen. Jeg undskylder ekstremt igen. Okay, and jeg har bare downloadet sådan en minigun, og jeg vidste ret. Jeg tror min internet er gået ned. Flot, mand. Nej, det er den ikke engang. Lommis droids er også gået ned. Så går jeg og bliver rigtig sur. Droids.org. Nej, den er sgu lige her. Og ja, de laver stadig stik figures. Ja, klik på stik, så du kan også bare klikke på animations for at se nogle seje animations. Og der er Droids Mega Park, den bruger jeg. Så det er faktisk bare den eneste du egentlig behøver. Og nu er det bare den skal slutte. Tag bare line. Det er en sjov lille linje, som jeg bare selv har lavet. Det var så meget nemt. Du bare klikker op på den her. Du laver så en scale til den, hvor stor den så skal være. Og så tager du så en mand. Det er min mand. Han er flink. Det er en flink mand. For at lave en smooth animations, du skal bare, altså, det er også den samme måde som laver slow motion på, en smooth slow motion og ikke en lag slow motion. Klikker på next frame, bare klik på mellemrum, når du er klar. Og du kan se hver eneste gang at den bevæger sig en smule, klikker på mellemrum. Og det er så den eneste måde hvor du faktisk kan gøre den ekstremt smooth for at gøre den til en lag i en. Eller ikke lag i en, undskyld. En slow motion i en. Faktisk det modsatte af lag. Og du kan så se her. Ja, den er lidt kedelig, men finder den. Og for at gøre en lag, som de fleste gør, de gør bare sådan lidt sådan her. Så så nu går den, ikke? Så ja, nu skal den gå. Enten skal det sådan her, hvor den virkelig bare tager nogle slow motion spring, eller så gør den sådan her. Så den har ikke så meget at vælge, men den kan kun hygge sig lidt med at flyve rundt. Som du nok kan se til det så det kan sejle noget, vi kan lige komme til at se den her slow motion ting. Ja, det ser det ser også lidt dumt ud. Det er godt nok også nemt at lave helvedes til. Så det forstår jeg godt, hvorfor at de nybegynderne gør på den måde. Og når de slår, så går de sådan lidt sådan her. Desk. Og de kan kun styre en led ad gangen, ikke? Sådan. Fløjterne, de sparker sådan her. Bang. Og ja, de har ikke så meget at gøre. De føler sig sgu awesome. Og det er så derfor jeg laver den her tutorial, hvor så lærer jeg hvordan man laver, hvordan man faktisk laver det her tutorials. Og det vil så sige at jeg klikker på line her, og jeg
ligger på 150. Laver en stigmand. File loads. Laver mand. Det er faktisk også en, som jeg bare har downloadet for den der droids. Og jeg kan godt vise dig, hvordan du kan få den, hvis du vil vide det selvfølgelig. Og den er ikke så svær at få. Okay, vi giver den en god kampstilling. Oh yeah, nu er jeg sej, tænker han. Men i virkeligheden, så har han bare skin af ben. Og en bold op i hovedet selvfølgelig. Og sort skin, så han er nier. Nu er jeg så ikke racist, så er det lidt ligeglad med. Og hvad fanden klør det på ryggen? Det var nederkop. Lige meget. Godt så. Okay, let's get started. Skal han bare lige sige sej ud, ikke? Sådan der. Og hvad jeg sej, tænker jeg nok. Hvordan du går er faktisk også simpelt nok. Du kan se den her skygge her. Du kan få den her ben, som der forrest, som der skal bevæge med, som der bruger vægten. Den skal altid være på det samme sted. Så når jeg gør sådan her, løfter den op. Sørg for at bevæge så mange led på en gang per frame, som du nu kan, så det ser mere realistisk ud. Og selvfølgelig så skal den her ben ikke flyttes helt herop. Det er jo se dumt ud. Det er kun hvis den løber, at den skal være helt op. Eller så vil det bare ikke se sejt ud. Så jeg ved ikke hvorfor ham der han lige bruger den der arm, men det gør han bare. Ham her, han skal bare trække luft. Og det gør han bare ved at tage den her frem og tilbage. Jeg ved ikke om det... Okay, det er fint nok. Sådan der. Next frame. Og det er det kun en beta version, og jeg tror ikke der kommer den fulde version. Den er nok blevet cancelled. Og jeg ved ikke hvorfor. Det var dels en awesome program, så er det stick animations. Du kan også bruge Micromedia, som der faktisk til Flash. Jeg har avanceret Flash videoer. Men det skal man også bruge lidt. Okay. Og den skal der bare dobbeltklikke på den her pil op, så det bliver til den FPS, som der er den mest brugelige, efter min mening, og efter alle de professionelles mening. Fordi jeg har sgu følt mange af de her Mr. Lovsaucer, som der, og jeg har også skrevet med dem og så videre. Det er også den eneste grund til at jeg ved så meget om det her. Klik på next frame. Og han går stadig. Jeg ved godt, han går lidt halsbooky. Han er lidt... Han kommer, det er sgu ikke helt nemt at lave en stigmas, der går. Okay, det er altså en fejl. Jeg skal ikke gøre sådan der, jeg skal også... Men man kan se, at det er meget smooth nu, ikke? Ja, det er det. Okay, og det, ja, du skal have meget tid til det her. Det er ikke noget, hvor du bare kan få den til at hoppe rundt, hvis du vil have mange wives, og lade være med at have så mange dårlige comments, som jeg egentlig har set så mange har. Det er synd for dem. Og det er bare den måde, han tager et skridt på. Og ja, detaljeret skridt. Og ham der, han er ved at trække luft ind. Og nu tager jeg han det ud igen. Og ham der, han skal lige tage et skridt igen på, så er lidt dumt ud, så tager et skridt, stopper helt op. Tager 2 skridt, stopper helt op. Eller tager det andet skridt, og jeg stopper helt op. Så... Og hvor længe var den her? Det er så en, jeg ikke aner. Fan Tiffany. Ja, det ved jeg sgu ikke. Nå, det skulle den lavet før, og den, vi skal faktisk til at stoppe nu, kan jeg se. Men altså, nu er jeg for tæt om buttons. Det her, next frame. Det er så, du får med til next frame. Lav så mange frames som muligt, med mindre at selvfølgelig ikke laver alt for mange front.
Det er, hvis der er en baggrund, som der er farvet gul, ja, et eller andet, og at du ikke kan se stikmanden. Klik på stikmanden. Der er stadig, du kan stadig se de der mærkelige sjove runde ting. Klik på stikmanden. Og derefter klik på front. Back. Det modsatte. Hvis nu at der er en, hvad kan man sige, et gul våben, som der er nærmest ligner den inde i stikmanden, så skal du klik på back, og den kommer. Nej, undskyld, det. Oh my. Det er vist våbnet er ude af den, så du kan se formen på våbnet. Du gerne vil have, at du skal se stikmanden i stedet for en gul våben eller en brun en. Så du klikker på back, og den kommer bag ved stikmanden, okay? Color. Giv sig selv. Color på stikmanden eller på noget andet. Scale. Gør den stor og så videre. Center. Når du klikker på den, kommer den ind i centeret af filmen. Flip. Den drejer, så hvis nu at jeg klikker på flip nu, så vil den simpelthen gå den der vej. Og det er selvfølgelig ikke i den her film, at i alle de her, det kun. Ja, det kan jeg vise dig. Det er bare, hvor du sletter den. Edit er, hvor du måske ikke har lyst til, at den der arm skal være der. Så sletter armen. Den her boks gør sådan, så når du klikker på den, kan du se alle de stik, som du har brugt, og klik på dem, så de bliver gendannet. Og det her, det er en af de ting, som der skulle laves i den der beta, men den er sgu også fint nok. Du klikker på file, du klikker på backgrounds med color. Det er en background, som du laver måske med, hvad kan man bruge? Paint. Det er det også professionelt gør. Og repeat, det var hvor den repeater, når du klikker på play, og play, det er bare hvor den starter i tiden, og det er hvor den stopper, det er hvor hurtigt at filmen skal være, og det er bare på 13, der er den også fra starten af, så bare dobbeltklik på den her options, det er scale, hvor stor den her vindue skal være, og jeg kan vise dig min settings bagefter, help, jeg er 1.